Hold da helt op, mand. Hva? Jeg ved, Charlie stykker fisk til højre. Nej, har Charlie nappet en igen? Ja, det er dine, de to, ikke? Og Charlie, ja, mine, de to. De to der, og det er Charlie, de to der. Det er tyk, den højre. Den ene, den er rigtig god tyk. Er det noget af... 7,5. Det er 7,5. Det er den anden største, så, hva'? Åh, oh, det tror jeg ikke sige. Holy moly, mand. Ja, det er en ryg, den har, hva'? Ja. Den er ikke gerne flyttet, det har den ikke. Den er ikke gerne flyttet. Hvad har jeg givet i dag? Spoon. Spoon primært. Det er spoon, ja, det der kører. Det er jo det, der er fisk med. Ja, okay. Det er der, du fisker mest med. Det er så fair nok. Men Charlie har fået på gummi. Han har fanget lidt på gummi? Ja. Jamen, vi skal rundt og se, hvad folk har. Snake og... for Hero. Nå, fedt. Hold det hele op. Nå. Disse smart har stået for de grose krig. Ja. 6,94. Ja, glückwunsch. Ich hab das erzählt gestern. Auf was hast du? Auf den hier. Ein Prasten oder ein Troter, ja, oder irgendetwas, da ja durchlauf auf jeden Fall. Grün orange. Ja, glückwunsch. Danke. Guten Morgen. Hast du zwei? Ja. Du hast schon zwei. Oh, wunderschön, nicht wahr? Ja. Und für dich war's. Was hast du deine gefangen auf? Erstmal Fidusen, ja, in Rot. Ja? Und zweiten auf Bienenmade von oben. Ah, okay, einen kleinen Bienenmaden. Ja. Ja, ihr seid bestimmt die Einzige, die mit Bienenmaden angeln, nicht wahr? Ja, vielleicht. Ja. Fang vor, nu tør du godt komme forbi, nej, eller? Nej, der er ikke blevet fanget, der står. Er der det? Ja. Så du er en anden største? Jeg var lige nede og hente nogen, der var større i går. Ellers var der ikke nogen, der i karret der var større. Hvordan har det gået i dag? Fået en. Charlie har fået en på 7,5, så det er fint. Ja, den er lidt større end din, ikke? Nej, jo, en nummer 3. 3 plads. Ja. I har en anden end 3. plads nu, eller? Ja. Jamen, det er da heller ikke dårligt. Er det, er det den 1 på 8, der ligger på førstepladsen? Ja, 8,2. Okay, jamen, I tror stadigvæk på det. Prøv lige at komme her med den stang der. Har de været interesseret overhovedet? Charlie har fået på Hero Snake. Hero Snake, ja. Så, ja, så lidt er de. Ja. Og i går fik vi jo på Pongo Junior. Så. Var det en Pongo Junior? Ja, i går. Hvor delen har du fundet sådan en Pongo Junior henne? Har du stjålet den hjemme med mig, eller hvad? Ja, i Pongo Junior har vi da mange af. Nå, okay. Jeg fisker aldrig Pongo Junior. Nej, det er fint at spot. Ja, okay. Det må vi lige lave en video en dag med, fordi at, mangler virkelig en video med Pongo Junior, hvor den, hvor den fanger noget. Hvor den shiner. Ja, det er heller ikke altid, den gør det. Nej, vel? Overhovedet. Jeg har mere held med den store. Ja, det har jeg også. Ah, okay. Nu skal vi snart ned i Bakkegården fange for den. Det er for længe siden, jeg har været der. Ja. Hej. Nå. Har du fanget lidt også? Nej, ikke endnu. Ikke endnu. Jeg venter. Du venter, du har tålmodighed. Ja. Ja, må ikke det kommer. Selvfølgelig. De er helt ude i sivene, eller åkanderne, er det ikke det? Det er hele vejen rundt. Hele vejen. Front her foran og bedst derhen. Okay, ja. Over det hele. Ja. Åh, det ligner en, der kan se en fisk, det der altså. Stak den af? Den har været, den har i mundvin, den har været på. Ja, den har været på. Er det egentlig helt gode, eller hvad? Nej. Lige der til venstre, for han er kommet nu. Ja, det kan jeg godt se blinket der, ja, det kan jeg godt se. Ja, så ryster dem lige på hovedet. Men det kan jeg håbe, at de kunne se, om de havde været på det. Der er de ligeglade. Fuldstændig. Der vil de bare have noget. Det er ikke ligesom nede i by, Charlie. Jeg har skrevet til dig, hvor du blev af. Det er tidligt for mig, det her. Nå, godt se på dig. Godmorgen, Jasper. Godmorgen, ja. Jeg tænkte, der var rundstykker, når vi lavede af. Det skulle være for en halv time siden. Så er der, var der spilte det bare, eller hvad? Nej, ja, der fik jeg den 7,5 og ligger op ad Andy. Ja, jeg har været der og filmet den. Det er helt af vandet. Hæft for det uhyre. Stak fuldstændig af hoppet af vandet og alt muligt. Jamen, jeg regner med, at du nærmer lige den på de 8 nu. Ja, nu er den tydelig derude. Den er godt nok tydelig derude. Træ den lige ryggen til derude. Bare stået her, så kunne du have fået den, lige før du kunne se den, tager snækken derude. Nå. Sigt, mand. Jamen altså, jeg har den store kamera med i dag, så hvis vi kan få det. Den kan godt zoome helt ud på åkanderen derude, så kan vi... Det er bare et spørgsmål, om jeg kan holde den rolig. Ja, nu kommer den da. Nu kommer den. Ja, den drejer lidt af, hva'? Den er ikke meget for at komme hen i den rigtige retning.
Og den kraften nu tog bare en lorteblink ned i min kaster. Så lige åbenbart en sort, sort hvid FTM. Bang! Så fik jeg den der, mens Mikael sagde, fanger du ikke? Hvad for en af dem? Den store røde der, den der klipper der. Hvor stor er den? Har du ikke vejet den endnu, mand? Jeg er ikke kommet op. Jamen for helvede, mand. Prøv, hvor langt er det op? Jo, det er rigtigt. De der små tynde arme, de der tynde arme der. Den er ikke stor, hva'? Nej. Har du blinket der, hva'? Ja. Hvad helvede er det for en mærkelig en her? Ja, den er sgu mærkelig. Ja, det er det sgu. Men der står FDM på. Kan I vide, hvad det er for noget, vi har lavet der? Ja. Men jeg kan godt lide farverne. Det er bare en anden tilfælde. Det er bare lige to. Ja. Bum bum, du. Selvfølgelig. Hvad vil du have med? Den der Reaper der, eller hvad? Det står, det siger ikke mig helt det samme, som jeg. Vi har forskellige lyster, jo. Der er også nogen, der kan lide store piger, og nogen, der kan lide små piger. Sådan har vi det også med fisk, jo, ikke? Jeg kan godt lide store piger, men det er fordi, der er sikkert gevinst hver gang, fordi de kan ikke vælge at rave. De kan bare til at tage, hvad der kommer. Hold da kæft, man. Det der er godt, det ligger jeg op på alt det Facebook. Du kan bare vente og se, du. Hold da kæft, man. Det der. Shitstorm, rigtig shitstorm, ja. Store piger og nogle store patter. Nå. Ja. Filmer skulle jeg ikke uden, at have sat hårdt. Nå. Og lige rette den far. Og den der sidste video, du lavede op, hvor vi så og snakkede om. Ja. Det var en twister i en blink-udgave. Ja. Hey, må jeg se den der flue der? Bare for at se, hvordan sådan en puntækflue ser ud i dag. Der er sket meget siden jeg fluefisker, det er jeg sikker på. Den ser lidt naturlig ud endda. Men det vil jeg næsten påstå. Den ligner noget, som jeg også har i kassen i hvert fald. Det er ikke helt... Det var en, der var lidt attraktiv i går i hvert fald. Ja. Men jeg fik en her i fredags ude, men det var en mørkeblå slimlade. Nå, okay. En mørkeblå der. Bare på blindfiskene. Ja. Men blå har gjort godt i år. Hold da op, hvor blå har fanget meget. Blå og så, og så hvid. Ja. Det er altid det, jeg sådan har mest selv ja. Med fluer. Der går man ikke helt galt. Lige præcis. Men det der ser mere naturligt ud nu her, når det bliver svært. Ja. Den har lidt samme farve som bunden og grødet. Og... Lige nok det. Så har den lige den der hvide hale, der gør lidt, den træder lidt frem. Så det plejer at virke på de triste dage. Ja. Er det dine fisk alle dem her? Nej, Karsten. De fire om den to, og så Mathias. Bare sige, at det er dine alle sammen. Det lyder fandme fedt, det gør det. Der er der ikke nogen, der kan modbevise det. Karsten har vist taget billeder. Jeg klipper det sammen, så du siger ja, for en af de andre gange, hvor du siger ja, når jeg snakker, så. Ja, det gør du vel. Er det en af de store? Det er spaghetti stangen. Jamen, er det en af de store fisk også? Er det 11 kilo? Ja, sådan der omkring. Åh, nå, men Hvor er det for det net til at se lidt tungere ud, så skal jeg nok photoshoppe det. Ja, der er godt nok en del store her. Ja, hvorfor råbte ikke? De der vaders, det er den bedste investering nogensinde i dag, hva'?
Kæft, det er beskidt, er der mudret her. Hvem der? Den her. Ja, der. Jeg tror, jeg fik det med. Ej, det var fandme tavlig, det der. Nej, det var det. Det var stjæl lige foran. Nej. Jamen, tillykke. Det var da fedt at lige kunne stille sig herhen bagved og så lige gøre det på kommando sådan. Ja. Kan I lige tage en mere også? Jo. Det er der. Er du ikke blevet glad for den gokker der, var? Det er den bedste gokker, der er du. Den fucking slår hårdt, det gør den altså. Ja. Klasse, mand. Tillykke. Havde den fat i den, eller hvad? Den var helt oppe, den var tæt på. Og den kom bare langt væk fra. Men man glemmer nogle gange de gamle ting, for der kommer så meget nyt, ikke? Ja. Meget det nye, det er jo bare det gamle. Ja. Med lidt nye navn. Ja, ny etiket. Hvad, Charlie, han turde ikke stå på siden af dig længere, efter du begyndte at kaste efter ham, eller rive i ham, eller? Ja, fordi jeg ikke kunne lukke ham ind med. Nå. Ja, fordi at det lignede, du var ved at kroge ham et par gange der, så flygtede han. Jamen, det er fordi, jeg skylder det lidt. Nu burde jeg da i hvert fald kunne se den hvide, den er da nem at spore derude. Jeg er godt klar, når I sætter jer ned på hug der, så er det fordi, I har fået øje på et eller andet. Det hjælper lige på at bryde vandet, ikke? Jo. Ja, den er lidt dårlig i solen, eller hvad hedder det, skinnet herfra. Ja. Det er bedre over på den anden langside derovre, men ja. Hvis fisken nu står her, ja, så... Ja. Ja, lige godt, mand. Jeg tænkte bare nu. Nu er der sgu nok ikke nogen fisk her. Den anden, tror jeg, det er måske... Ser det godt ud? I kunne bare se det slow motion, den gik af for to af Fongo, eller? Jamen, jeg troede, du havde opgivet den nu. Jamen, det havde jeg. Og så kom den egentlig bare, så vendte den rundt, og så steg den op til den. Holy moly. Jeg rykkede ikke Fongo, altså den. Nej, den faldt bare i vand, eller hvad? Med den, ja. Jeg tror ikke, det blev den sidste dag.
Det tror jeg sgu ikke. Det ser ud som, de er lidt vilde med det. Ja, han fik lige et ekstra træk det. Åh, der var den! Okay. Ja. Så simpelt, ikke? Jo. Og så sådan nogle... Kæft, den er endnu større endnu. Den er endnu større, den der var mig, var den, hva'? Den med et stort hoved, hva'? Ja. Den kunne godt være, man lige skulle op. Den tror jeg næsten, den skulle, ja. Den ser lidt... Nu er det hovedet jo mest luft, men ude fra hovedet af, så ser den faktisk ikke helt dum ud. Nej, den har bare lige været bred hele vejen ned. Ja, ja. Den er noget... Har han ikke en vægt i? Charlie, har du en vægt i? Charlie, har vægt? Har du en vægt? Bare lige, så jeg ikke skal til at gå op, men hvis den ikke...